Goddag og velkommen til. Vi har besluttet, at vi vil prøve at følge Egebækken. Det normale, man gør, det er, at man tager fra udspring eller fra kilde til udløb i havet. Det kan vi ikke. Dels fordi den løber ud igennem nogle private haver og under Strandvejen i Rør. Og så den anden ende, det kommer vi så også til, for vi er taget helt ned i Egebæksvang, hvor vi har den her pragtfulde gamle stenkiste. Det hedder sådan en bro fra gamle dage, lavet helt af sten. Det hedder en stenkiste. Og kort bag ved den, der går åen så ind i en privathave under Strandvejen i Rør, gennem yderligere en privathave og så ud i Øresund. Allerede her, som man kan se, det er jo ikke mange meter, der deler Egebækken sig i to. Vi følger ikke den her. Vi kører hen, hvor denne her gren, den bøjer og løber op igennem engen. Og der er meget, meget smukt, og så skal vi lige se på en enkelt ting der også. Men vi kører hen på det smukke sted, hvor jeg lige skal forklare lidt, og så kører vi videre. Nu er vi så fuldt den lille eng, eller lille made, som det hedder. Altså, gamle Espargera-borgere, de kalder det engen. Og hvis man ser på de officielle sider, så hedder det altså made. Så er vi så nået til selve engen, eller store made, som det så smukt bliver kaldt. Bag ved mig, og det kan man faktisk dårligt se, men det er meget, meget smukt udsigt til gengæld, der svinger Egebækken og kører midt op gennem engen, og ved de træer, man kan se helt bagerst i, der går den så ind, rammer jernbanen og går ind gennem jernbanen. Men der går vi ikke op, fordi det eneste, jeg kan vise jer nu med så meget bevoksning, det er et stort krat deroppe. Og skulle man have småfolk med, så den udhulede træstamme der kan kravles meget i den. Og mange af de træer, vi kører forbi, det er egetræer. De kan jo blive over 1000 år gamle. Jeg ved så ikke, hvor gamle de er, men de er gamle i forår allerede, men de skal nok holde vores tid ud også. Og så er vi sådan set tilbage, hvor vi startede. Det er lidt hårdt op ad bakke, men det kan lade sig gøre. Der er en fordel ved at være herude i skoven her nu. Der er modne hindbær. Og de smager ganske udmærket. Den her sådan sø, eller retter det en dam, den er lige en lille smule op ad den anden gren af Egebækken, altså hovedgrenen. Den blev bygget i sin tid, fordi det var meningen, man ville lave vandmølle her, men der er ikke ret meget vand. Så meget kommer der ikke. Men i stedet for, så er det blevet et paradis for padder. Det er også derfor, det kaldes for salamanderdammen i dag. Det er blevet et paradis for padder og insekter også selvfølgelig. Og så har vi gule nykkeroser. Også stående masser af andemad. Der er også lidt småfisk, de er ikke ret store, men jeg har da set dem. Og Egebækken løber igennem de her to salamanderdamme. Men nu skal vi lidt videre og se, hvor er Egebækken, den fortsætter. Som I kan se, så er det en temmelig dyb kløft, Egebækken efterhånden har fået lavet. Så den må have levet her i mange år. Smukt er det, og når man kigger efter, så er der altså ikke noget bundvegetation endnu i Egebækken. Til gengæld så jeg en ting her, som ikke er godt. Man smider ikke sådan noget her ude i naturen. Vi er oppe, hvor Egebækken går under kystbanen. Og på den anden side, der ligger Flynderupgårds jorde. Så det er
faktisk Egebækken inde i selve Egebæksvang. Men vi skal følge den helt op til så langt, hvor man kan. Det her er så et af udspringene til den del af Egebækken, der går igennem de to enge. Både Lille og Store Made. Til den her side har vi Esbergære. Til den side der har vi Flynderup Gård. Her nede, lige i det hegn, der er med træer, der løber Egebækken. Den vi lige har set smuttet ind under jernbanen, altså den gren, der ikke går ned over engen. Den løber der, og herovre, man kan se, der er ligesom hjørne her, så kommer der også en streg her bag ved mig. Så er vi lige gået over Agnetevej, hvor vi stadigvæk har Flynderup Gård bag ved mig. Det jeg lige vil sige her, det er, det her det er en ubevogtet, helt ubevogtet jernbaneoverskæring. Der er intet, der fortæller, at der kommer tog. Man skal være meget vågen, særligt i dag, hvor togene er elektrificeret. Jeg er selv kommet deroppe fra at skulle igennem, og så blev jeg forbavs over, hvor lidt toget siger. Lige bag ved os, der er lige et sving, og så kommer Egebækken ud af, eller ud under jernbanen. Vi er gået derhen, fordi det er ikke andet end krat, så det kan vi ikke rigtig se noget om. Til gengæld, så fra at være meget sterilt, så kan vi se, det vrimler med planter lige frem. Vi har også lige herovre, vi har godt nok en her, men de er meget flotte lige herhenne. Pokker, det var en tissel. Nogle rigtig flotte dunhammer, og de er kommet i løbet af nogle ganske få år. Vi kan også stadigvæk se her bag ved mig, at man gravede ud for at frilægge det her stykke af Egebækken, fordi det frie stykke, der nu er kommet, og hvor der er kommet en masse bevoksning. Og der er stadigvæk noget af skrænten. Det er selvfølgelig også noget meget dårligt lerjord, men den stikker stadigvæk ud. Men nu kan vi se, der er kommet en hel masse planter lige frem. Nogle ganske få år, og så er det allerede blevet så flot her. Hvad jeg så ikke rigtig tror på, det er, at der er noget videre fiskeliv. Til gengæld er der masser af insekter nede i vandet nu, og det er jo rigtig rart. Vi skal så hen i den anden ende af, hvor... Ja, det er ikke den anden ende, det passer ikke, men vi skal hen ved Rørtangvejen, for der kan vi se, hvordan og hvorledes man har åbnet. Jeg var lige ved at sige den anden ende, hvor man har åbnet, men det passer ikke, fordi den er blevet åbnet meget længere. Men jeg synes, det er et rigtig godt initiativ, og derfor skal vi også se det. Og ja, jeg nyder i hvert fald også at komme her. Den ene aften, jeg kommer, der rendte der også hjorte rundt, jeg kunne nyde. Så jeg kun anbefaler, at man gør det. Men vi vil smutte hen og se, hvordan og hvorledes man, for det kan man se der, rent faktisk har frilagt åen. Og så vil jeg også fortælle der, hvorfor. I 1700-tallet begyndte man at lægge Egebækken i linker. Og det kan man så se her. Man satte sten på begge sider. Bunden behøver man ikke, fordi det er blåler. Læg sten over, og så jord over, og så kunne man plove og dyrke ovenover Egebækken. Dengang tog man sig ikke så meget af naturen, og hvornår det skete præcis, det ved man heller ikke, for det er heller ikke skrevet ned. Men så i år 2011, der blev man da heldigvis enige om, at den skulle frilægges, og om vinteren blev den så frilagt. En af grunden til, at vi ikke har været her før, det har så været, fordi der var ikke rigtig noget at komme efter, fordi der var ikke vokset noget op i. Men allerede her i år 2013, efter to år, er der kommet sådan enorm mangfoldighed af planter, og jeg har lige set to forskellige slags sommerfugl. Der er blåfugl, og hey, det kan I ikke se, men det er altså en rød glente, der lige fløj deroppe. Men den kan vi ikke nå at få med på. Eller kan vi? Ja, nej, nu går den væk.
Det var sandelig en rød glente. De lever, eller jeg ellers kun set dem op i Sverige, men det er jo rart at opleve sådan noget her også. Og nu er der kommet sådan en fantastisk mangfoldighed, bare inden for sådan en arms rækkevidde her. Der er 1, 2, 3 forskellige slags, 4 forskellige slags græs i hvert fald. Der er kløver, der er en mælkebøtte her, der er guldknap her, og lige foran mig står der også en nydelig blå en, som jeg desværre heller ikke kender. Men, og så er der noget, også noget sivagtigt noget her. Så der er sket en enorm masse på den korte tid, og jeg kan kun være glad for, at det er sket. Vi har også lige været så heldige, så vi træffede en dame, der bor her i området, hun sagde også, at de er blevet enormt glade for, at egebækken er blevet frilagt. Hvis vi lige skal sige, hvor vi er, så lige bag ved os, der har vi Rørtangvej. Og Rørtang, det var et lille samfund, der bestod af 3 gårde. Der er så 2 tilbage nu. Men det vi så vil gøre nu, det er, at vi kører op ad Rørtangvej op mod Eriksholm, som er en bygning, der blev bygget af, gæt rigtigt, Erik Holm. Og så vil vi køre under Kongevejen, for der er også blevet lavet en viadukt. Og så skal vi lige se det sidste, man kan se af egebækken. Men jeg vil lige sige, lige der, hvor I står, der deler egebækken sig. Og hvis I kigger mod, det må være jeres venstre side, så kan I se, der er ikke ret meget vand tilbage der. Så, men det er jo det, der er med bække. De deler sig, eller rettere sagt, de samler sig. Og man kan næsten ikke se, der er vand nede under, men det er der altså. Det er jo rart at se, det kommer op, men der er ikke meget vand tilbage. Det går så over langs den nye vej, der hedder Skibsegen, og under Kongevejen. Det vil vi ikke følge. Vi vil nøjes med at tage op under Kongevejen og følge det på den anden side af Kongevejen. Lige bag ved mig, der går egebækken ind under Kongevejen, og der har vi Kroeggen bag mig også. Og som I kan se, så er der meget trafik her på Kongevejen. Vi vil så lige skynde os at smutte over Kongevejen, så vi ikke bliver det, der hedder på amerikansk roadkill. Der ligger et stykke derhen. Og så kan vi se, at her kommer egebækken så ud på den anden side. Der er ikke ret meget at se, fordi den er temmelig overgroet. Ja, men vi vil lige gå op på den anden side og se, hvor egebækken egentlig, eller rettere sagt, for den springer ikke ud der, men det sidste, absolut sidste stykke af egebækken, vi kan se. Bag ved mig har jeg Kongevejen, og på min højre side, det vil sige jeres venstre side, har vi den der røde villa, der hedder Lille Prøvesten. Og her har vi så egebækken, som vi har fulgt, hvor der også er blevet gravet de her 1400 meter fri. Og så kommer vi herop, og som I kan se, så er det skovbevokset område nu, og kraveren, de er ikke helt tilfredse med, at jeg er her. Og jeg skal nok lige passe på, at jeg ikke lige pludselig kommer lidt for tæt på egebækken. Men herinde under mig, der går egebækken ind i et rør. Det vi kender af den. Nogle steder ude af Kongevejen, der er der nogle stenkister, der fører under Kongevejen. Stenkister, det er jo gammeldags stenbroer, eller stenhuller, hvor vand kan løbe under. De er der også, og al den skov, vi har, det skal jo også slippe af med vand på en eller anden måde. Men det er lagt i rør, og hvor det ligger, det er et godt spørgsmål. Så det vil være til de kommende slægter i hvert fald at få helt sat egebækken fri. Det vil være rigtig rart. Jeg har nu bare lige en enkelt lille ting, jeg også godt lige vil køre med op og se, fordi jeg har en lille idé om, hvor egebækken måske springer ud. Så der synes jeg lige, vi skal smutte op. Bag mig har vi så Kongevejen, og til min venstre side, det vil sige jeres, har vi så Lille Prøvesten, hvor egebækken kommer ud.
Grunden til, at jeg har taget jer her op, det er, som I kan se, så er det et meget højt punkt. Og vand løber som bekendt nedad. Bagved jer, her på enden af Støberivej, der er der to små søer. De blev lavet for omkring 20 år siden. De har så måske noget med Egebækken at gøre i dag. Men for 50 år siden, da jeg var en lille dreng, der havde Angelo Hansen, han havde have omkring et eller andet sted, for der så det helt anderledes ud. Og i den her have, der var der lidt åbent vand. Det var ikke bredere end sådan her. Og så vidt jeg erindrer, var der noget bevægelse i det. Og det kan så godt have været, at det var Egebækken, netop fordi det her det er en meget højt punkt i forhold til alt det andet. Men jeg må så også indrømme, det er meget svært at finde ud af, fordi Kloster Mosegård har været hovedbygning til et teglværk, der lå herude. Og der har man så gravet tegl. Det vil så sige, de her tegl, man har gravet, det er fint nok, men man har ikke fyldt op bagefter. Så alle de her huller, der er her, det er gamle lergrave. Og det kan så godt også have ændret noget på vandets retning og løbe. Men i hvert fald, det mener jeg er et fornuftigt gæt på, hvor Egebækken springer ud. Og med det vil jeg så sige tak for i dag, og jeg håber, I har nydt turen.